Vi vil bevise formlen for t2 i en eksponentiel funktion. Vi kender to punkter, og her har vi x0, og her har vi y0. Ud fra vores andet punkt er vores y-værdi 2 gange y0. Denne linje kaldes t2, men den kaldes også den skjulte værdi. Det vil sige, at det andet punkt har x-værdien x0 plus t2. Vi ved også, at y0 er det samme som f af x0, som er det samme som b gange a i x0. Det siger vores eksponentielle formler. Hvis vi skal finde funktionen for 2 gange y, ved vi, at f er lige f til x0 plus t2 er det samme som vores 2 gange y0. Det er fordi, at værdien i parentesen fortæller os, hvad a skal opløftes i. Derfor får vi b gange a i x0 plus t2. Dernæst der kender vi en potensregneregel, der siger, at når man har to potenser med samme rod, må man lægge eksponenterne sammen. Her gør vi det modsatte, og derfor bliver vores ligning b gange a i x0 gange a i t2. Vi ved, at y0 er lige med b gange a opløftet i x0, og derfor kan b gange a opløftet i x0 udskiftes med y0. Vores formel hedder nu 2 gange y0 er lige med y0 gange a opløftet i t2. y0 og y0 går altså ud med hinanden. For at isolere t2 anvender vi regnereglen, der siger, at man må sætte logaritmen på begge sider af lighedstegnet. Log af t2 kan altså nu omregnes til t2 gange log a. Nu kan log a divideres på begge sider af lighedstegnet. Nu kender vi formlen for at beregne t2.